Da jeg kom i 7. klasse, der fik jeg at vide, at jeg skulle have min folkeskolelærer, Janni, der fandt jeg så ud af, min søster så havde haft hende nogle år tidligere. Så hun vidste godt, hvem jeg var. Og hun kendte åbenbart også godt noget til det, jeg havde været igennem. Så hun, det var som om, hun tog ligesom at lade en arm rundt om og ligesom hjalp mig igennem det hele. Og hvis hun kunne mærke, der var noget på mig, jamen, så trak hun mig lige til side for at høre, jamen, har du det godt, eller er der noget, der går der på? Eller jeg simpelthen bare det, jeg altid kunne komme og snakke med hende lige meget hvad. Ja, man har selvfølgelig altid der med, ja, selvfølgelig kan man da blive sur på hinanden. Sådan har man det altid lært at leve, altså det skal jo ikke være kærlighedsforhold altid, vel. Men selvom man havde de øjeblikke, der man bare tænkte, åh, så fuck dog af, altså. Så havde man stadigvæk sådan lidt, sidste skoledag, det var simpelthen forfærdeligt, fordi så hvis man, så havde man ikke det forhold mere der. Så bare det, at man ved, man har en, man kan snakke med igennem folkeskolen, om det er så en kammerat, eller om det er en lærer, det gør altså bare noget helt andet. Det er fantastisk. Du har lidt en form for tryghed, når du har en at snakke med på den måde, der som jeg havde med min folkeskolelærer. Sådan har jeg ikke haft det med andre lærere. Så det var lidt en gevinst for mig at få hende som klasselærer, fordi at hun var så omsorgsfuld over for mig, men også for andre, for det kunne jeg da se, at hun var. Men jeg følte bare lidt, at jeg havde et lidt specielt bånd til hende. Så det var virkelig derfor, at jeg var så glad for hende.